Det hele er planlagt og gennemtænkt. Vi rejser i morgen tidlig. Hvad? Rejser? Hvorhen? Til Jylland. Hvad? Hvad så med Øvren? Jylland? Ja, bunkeren ligger derovre nede på stranden. Jamen, er det virkelig nødvendigt, at jeg med dig helt over til Jylland? Til udlandet? Nej, altså, ved du nu snart hvad, Kjeld? Det siger jeg dig. Hvad siger du? Jylland, ja, det er det aldeles lige meget, hvad det er for et land. Du kan godt hilse og sige, du får ikke lov at rejse nogen steder hen. Hvad siger du? Skal jeg med? Nå. Ja, men det kan overhovedet ikke lade sig gøre, fordi jeg har ikke en travl at tage på.